I den her episode skal vi snakke om den taske, som flyver allerlængst under radaren, når folk skal vælge taske til deres cinemakamera. I was a terrorist in the public school era. Bathroom passes, cutting classes, squeezing asses. Smoking blunts was a daily routine since 13. Mit navn er Anders Dahl Bertelsen, og jeg er filmmaker, tv-fotograf og content creator i Danmark. Og jeg har alt muligt grej. Jeg har to Sony FX9'er og en FS7, som jeg bruger hver eneste dag ude på optagelser for alle de kunder, jeg arbejder med. Og i takt med, at man grejer den op, og man får mere og mere og mere udstyr, så får man også brug for bedre og bedre tasker, fordi at det udstyr, man jo har, bliver mere bekosteligt. Og jeg vil sige, jeg har nok ikke altid været den, som har prioriteret at købe rigtig gode tasker til mit grej, fordi jeg har sådan tænkt, jamen altså, hvad fanden, det går ikke i stykker. Lige indtil den dag, hvor noget går i stykker. Og jeg havde et FS5, som fik lidt for meget tæsk i en rejserullekuffert. Ja, og det var noget bøvl. Men det lærte jeg af, og nu har jeg virkelig kun mega nice tasker. Og tasken, vi skal tale om i dag, det er den taske, som jeg faktisk ikke vidste eksisterede nogen steder, før jeg talte med nogen af de sådan rigtig rutinerede filmmakere og grips og gaffere rundt omkring i Danmark. Og da jeg spurgte, jeg skal have tasker til mine FX9'er, som jeg kan fragte dem fra A til B, og måske også have plads til lidt ekstra grej, så har alle bare nærmest i kor sagt Ari Unit Bag. Og Ari er jo det her famøse mærke, som laver nok nogle af de mest anvendte kameraer inden for film- og tv-branchen. Jeg har ikke et Ari-kamera, det er meget, meget dyrt, men jeg kender der nogen, som har Ari LF og Ari Mini LF, og så er der jo lige kommet et helt nyt kamera her i 2022, der hedder Ari 35. Og Ari er kendt for kvalitet. Og jeg kan lige så godt bare sige, at den taske her, den er altså også bare i ekstrem høj kvalitet. Det er en blanding af læder, det er stof, og så er der en hård kant hele vejen rundt, så man er sikker på, at alt sit grej bare er i sikkerhed, når man fragter det. Og faktisk en lille fun fact. Jeg har faktisk to af den samme taske, og det er faktisk fordi, at jeg har et FS7 i den her over, et FX9 i den her, og så har jeg en Pelican case, en 1610, hvor mit hovedkamera bor i, mit hoved FX9. Og det er faktisk, når jeg bare er ude og lave ting alene, hvor jeg ikke behøver at lave multicam, så rejser jeg faktisk altid rundt med min Pelican case. Og så når jeg er ude og lave større produktioner, så rejser de her to tasker altid med mig med en FS7 og en FX9 i, sammen med alt det ekstra udstyr, som nu følger med. Først og fremmest, når man modtager tasken, så mærker man bare den her fuldstændig, altså overdådige kvalitet, og man lægger mærke til alle de fede detaljer. For eksempel her foran, der har du plads til kuglepinden, du har plads til skruetrækker, du har plads til alle mulige ting. Du har en forlomme her, hvor du har plads til, jamen hvad ved jeg, altså måske skruetrækker og alle mulige ting og sager, tape, hvad ved jeg. Det du nu har brug for til dit arbejde som gaffer, grip eller for den sags skyld fotograf. Og her på siderne, der er der plads til for eksempel noget trykluft til at sprøjte ting ren med, hvis der er kommet støv eller sand på. Der er lommer her på siden af tasken, hvor der er altså igen plads til tape, alle mulige ting, måske filtre til din kamera. Og alle lommerne her, de er altså padded med sådan noget skumgummi af en eller anden art, som sidder herinde i, så du er sikker på, at tingene de bare ikke bliver bumpet rundt og smadret, når du rejser fra A til B. Og så nogle fede detaljer, det er blandt andet, at der sidder sådan nogle netlommer herinde i. Så det vil sige, hvis du for eksempel har nogle små nøgler eller lommeknive eller hvad ved jeg, så kan du altid se dine ting. Og det er sådan noget, som jeg bare synes er så stærkt undervurderet. Det her med, at man ikke behøver nødvendigvis at åbne hver eneste lomme for at se, hvad der er i den. Oven på tasken, der er der faktisk en laptop bag, som jeg har brugt en hel del gange, og det er faktisk også nogle gange en, jeg bruger, hvis jeg er ude at flyve. Så har jeg min laptop bare i den her, og så ned i min rygsæk. Fordi den her, der er jeg sikker på, at selvom den får tæsk op i en flyver, eller hvad ved jeg, så ved jeg bare, at den er beskyttet. Og den sidder her ovenpå med velcro, så du, hvis du har brug for at rejse med sådan en taske her alene, når du er ude at flyve, så kan du have din laptop der i. Det giver bare så meget mening. Så lad os kigge ned i tasken. Hernede i tasken bor mit FS7 nemlig, som er den her gamle dame med sin XDCA backpack unit på og sin timecode enhed og sin 1835 fra Sigma. Den bor altid nede i den her taske her, når jeg tager fra A til B, og ja, så bor den faktisk også bare hernede i, når den ikke er på optagelse, fordi det er jo en gammel dame efterhånden. Og ja, man skal passe på de gamle kameraer.
Og den bor her sammen med sit handgrip. Og så faktisk, så plejer der egentlig at være en masse ting i de her lommer her. Men jeg har for nyligt omorganiseret mig en lille smule, så der kommer til at ligge andre ting i de her lommer her i fremtiden. Her kommer der for eksempel til at være Sony interne batterier til den her. Der kommer til at være nogle kuglepinde. Der kommer til at være, ja, alle mulige andre forskellige små dimser, som passer til kameraet. Og også hvis man bare lige notesbog og alt muligt andet lir. Det kommer til at bo heroppe i de lommer her. Og igen, ej, tænker over det hele, så de her lommer her, de sidder selvfølgelig på velcro. Så hvis du for eksempel vil bruge alle de her lommer her i en anden taske, jamen, så kan du egentlig bare pille det ud, og så putte din Pelican case, eller din rygsæk, eller hvad ved jeg. Og så er det fede er jo bare, de er gennemsigtige. Så ligegyldigt hvad, så kan du altid se lynhurtigt, hvor er den dims, du mangler. Mangler du en umbraconøgle, mangler du en skruetrækker, mangler du whatever, så kan du altid se det, fordi de er gennemsigtige. Sådan er det er bare sådan nogle detaljer, man sætter pris på, når man er ude og lave rigtig mange produktioner. Så skal ting bare gå hurtigt. Hvis du er fotograf, og du er alene ude, jamen, hvis du ikke er i gang, jamen så kan de andre ikke komme i gang. Så effektivitet, effektivitet, effektivitet er bare så skide hammerende vigtigt. Mit FS7 bor i den ene af de her eget unit bags, jeg har. Og den bor jo bare i sin samlede forstand hernede i tasken. Det eneste, der ikke er på kameraet, så det er klar til at skyde, det er faktisk bare et batteri. Ellers så kan man bare tage den op af tasken, sætte den på et stativ, trykke optag. Og det er generelt sådan et workflow, jeg godt kan lide, det er, at man skal ikke vente for meget, når man er afsted ude på optagelse. Det skal bare gå hurtigt, og man skal være monstereffektiv. Og sådan nogle tasker som dem her, de kan altså mere eller mindre modificeres, som du gerne vil have det. Og det, jeg har gjort, det er, at mit FS7 det står samlet i tasken, og så har jeg sat en divider i. Der følger to af de her blå lange divider med, og så følger der faktisk også tre små divider med. Og så følger der også sådan noget velcro med, så du faktisk kan velcro den fast både i bunden og på siderne, så du kan lave din rum lige præcis, som du gerne vil have dem. Det kan jo være, at din unit bag er et kamera og lad os sige tre eller fire optikker, så kan du indstille tasken sådan. Eller hvis du for eksempel rejser med to FS7'er, som er samlet, så kan de faktisk også godt stå ved siden af hinanden, hvis man lige presser citronen en lille smule, så kan de faktisk godt stå der. Og altså noget, jeg bare sætter enormt meget pris på igen ved sådan en taske som den her, og det er altså ikke sponsoreret det her, jeg er bare monster begejstret. Det er sådan noget som gode lynlås. Altså man kan nærmest høre det, ikke? Det er bare fedt. Altså du kan ikke smadre de her lynlås her, det er bare robust. Og så har du jo, du har din altså duffelbag løftemåden, og så har du din skulderstrap, som selvfølgelig også er bare padded. Så det vil sige, hvis den er monster tung tasken, jamen så gør den ikke ondt at bære rundt på. Og den er jo selvfølgelig også sat fast med velcro, så lad os sige, at du slider den her op, så kan du bare bestille en ny inde på hjemmesiden, så får du en fast gen. Altså det giver bare mening. Jeg vil nok ikke anbefale, at man fylder den totalt op til bristepunktet med udstyr, og så bruger den som skuldertaske. Det kommer man nok til at smadre sin ryg med. Men altså, det her det giver mening. Det giver sindssygt god mening. Og du kan jo have mere eller mindre alt det grej. Og faktisk, hvis du er sådan en mirrorless shooter, så kan du faktisk næsten have altså dit kamera og alle dine optikker og hele pivetøjet i den her taske her. Det giver sgu mening. Fordi at AI har været så mange år i filmbranchen, så ved de også bare, hvad der er vigtigt. Og de ved, hvad der er nødvendigt for de arbejdende grips, fotografer, kameraassistenter. Ja, kært barn har mange navne. Og tasken her er jo simpelthen bygget til at kunne få uendeligt mange task. Og det meste af mit grej, det bor jo som sagt i Pelican-kasser eller for eksempel tasker som den her. Og altså, en lille, sådan en lille fed detalje, det er, at de har nede i baglommen her på tasken, der har de faktisk lavet et regncover, som du kan mose ud over tasken med sådan en relativ nemhed. Med selvfølgelig med et AI logo på, så du stadigvæk ser professionel ud. Og nu kan du stille tasken, jamen altså, ude i en monsunregn, eller hvad ved jeg, og ikke rigtig være nervøs for, at dine ting de bliver våde. Og det er jo den samme sikkerhed, man har, når man har Pelican-kasser. Den kan du jo også bare stille ud i en monsunstorm, og så er alt dit udstyr tørt indeni. Nu siger jeg ikke, at de har tænkt over det hele inde hos AI, vel, men jeg tror faktisk, at det har de. Fordi du har skulderstrappen, og så har du faktisk i regncoveret huller, hvor du kan fire den her lille ring ud, og så kan du sætte din strap på i begge sider, samtidig med, at du har raincoveret på, og så kan du bære tasken igennem, jamen hvad ved jeg, Amazonas, eller hvis du er på optagelse på Færøerne, hvor det pis regner hele tiden, så har du stadigvæk alt dit gear
knastørt ind i den her taske her. Det giver mening. Jeg elsker de her iUnit bags her, og jeg håber fandme også, at efter du har set den her video, at du synes, at de her tasker her, de bare spiller max. Så jeg tror ikke, der er så meget mere at sige andet end, at hvis du står og skal bruge en taske til dit kameraudstyr, om du har mirrorless eller et cinema TV-agtigt kamera, så køb min egen unitbag. De findes i tre forskellige størrelser. Der er den lille taske, som er mega nice til lige at have nogle kuglepinde, noget tape og en vand og måske en madpakke med, eller hvad ved jeg, alle mulige skruer og dem, så ja, hvis du er gaffer eller grip. Og så er der en mellem, og så er der large. Jeg har to large, fordi jeg synes, at det giver mest mening for mig på grund af de kameraer, jeg har. Men du skal finde ud af, hvad der giver mest mening for dig. Og hvis du synes, den her video her, den har været behjælpelig, skriv en kommentar, like videoen, subscribe, og så ses vi bare i næste episode.